Er dit hus svært at varme op? Trækker det? Så skyldes det formentlig, at husets energitilstand er dårligt. Det betyder en alt for stor energiregning og et hus, der ikke er rart at være i. Men det kan du nemt ændre. På Better Home Today, der er ejet af Danfoss, Grundfos, Rockwool og Velux Group, der også omfatter Velfag, kan du få et bud på husets energitilstand ved blot at taste din adresse. Og giver du os lidt flere oplysninger om dit energiforbrug, sender vi dig en rapport med forslag til, hvad du kan gøre for at få en billigere energiregning og et dejligere hus. Når du har haft tid til at se på mulighederne, ringer en af Better Homes håndværkspartnere til dig for at tilbyde et uforpligtende besøg. Vores partner er en fagmand, der er særligt uddannet til at håndtere en energirenovering. Sammen med Better Home-partneren gennemgår I huset både udvendigt og indvendigt. Samtidig taler vi om, hvilke ønsker du har til en energirenovering og hvad tidsrammen og budgettet er. Og efter en grundig gennemgang sender håndværkspartneren et tilbud på de ting, I bliver enige om. Her får du også en beregning på, hvad du kan få et tilskud fra dit energiselskab. Better Home-partneren tager sig derefter af hele energirenoveringen. Du skal altså ikke selv finde de forskellige håndværkere og sikre dig, at de kommer til tiden. Du kan trygt overlade det hele til os. Når håndværkerne er færdige, sikrer Better Home-partneren sig, at alt er som det skal være. Og tilbage er blot at nyde, at du nu har et hus, der er godt at være i, har en lavere energiregning og bidrager til et bedre klima. Tjek dit energispild på Better Home Today. Vi er med dig hele vejen fra første tanke til den færdige energirenovering.